Jo, alle sammen på Mux, det er Hermod her, aka TMP, og i dag så vil jeg gerne komme med et lidt kontroversielt oplæg, som hedder, er arbejde for føden? Spørgsmålstegn. Fordi at vi lever i et samfund, hvor at vi har, siden vi var børn, fået at vide, at vi er nødt til at arbejde for føden. Vi er nødt til at arbejde for at få mad på bordet. Og her så tænker jeg, jamen er vi virkelig nødt til det? Er vi virkelig nødt til at skulle arbejde for at få mad på bordet? Hvis vi nu vi tager et skridt tilbage og lidt højere abstraktionsniveau her, så har mennesket jo kun brug for to ting. Det er hvile og noget mad. Og her det tænker jeg så, jamen, hvis vi kan opfylde de her to ting her, så kan vi jo principielt, har vi principielt opfyldt det, som gør, at vi mennesker, vi lever. Og her så tænker jeg, jamen, hvorfor har vi ikke så fundet ud af, hvordan vi gør det, uden at skulle bruge tid og arbejde på det? Selvfølgelig så er det jo nogen vil komme til at sige, at jamen, det er jo sådan, samfundet fungerer. Det er sådan, at vi får samfundet til at gå videre. Og igen, det er jo survival of the fittest og natural selection. Hvis du ikke kommer til at arbejde, jamen, så er du nødt til at dø for det. Altså hvis du ikke kan arbejde, jamen, så kan du lige så godt dø. Og det lyder måske hårdt, men vi som samfund prøver også hele tiden at hjælpe dem, som ikke har det så godt. Altså de hjemløse, de arbejdsløse og dem, som ikke har så mange penge og gør godt med, eller ikke kan finde ud af noget som helst. Men det sjove er jo, at der er en cirkel, sådan en ond cirkel, der er gået rundt omkring her. Det er, at for at skulle arbejde, er du nødt til at få mad. Og for at få mad, er du nødt til at arbejde. Og der er også en anden ond cirkel, som hedder, at for at arbejde, er du nødt til at kunne lære at arbejde. Og for at kunne lære at arbejde, er du nødt til at arbejde. Det lyder måske underligt, men hvis man tænker lidt mere over det, så er det jo sådan, samfundet er opbygget lige nu. Vi er nødt til at skulle arbejde for at få mad på bordet. Og hvis vi på en eller anden måde kan sørge for, at vi som mennesker ikke har brug for at skulle tænke over at overleve, altså at få mad og hvile, så kunne vi jo i teorien have mere tid til at arbejde faktisk. Vi kunne i teorien have mere tid til at udleve vores passioner. Og dem, som er de fattige, dem, som har hjemløse, og dem, som er arbejdsløse også, jamen, hvordan kommer de så til arbejde igen? Jo, ser I. Jeg har lagt mærke til, at dem, som ikke arbejder, dem, som er på kontanthjælp, også skal, eller kommer i aktivering, som det hedder, de er jo nødt til at arbejde. De bliver tvunget i arbejde. Og hertil, det kommer de til at arbejde med noget, der hedder forfaldent arbejde, som det hedder feje for eksempel, eller klip hæk, eller skål sne, noget i den stil. Og her tænker jeg så, jamen er det virkelig et arbejde, som man kommer til at lære noget af? Ikke efter min mening. Og du kommer ikke til at lære så meget af at komme i aktivering som sådan. Og det synes jeg faktisk er lidt underligt. Fordi at, nu ved jeg ikke om politikerne har påstået det her, men dem som skulle være i aktivering, de skulle jo have det lettere ved at komme i arbejde efterhånden, sådan nu længere tid der går. Men det synes jeg nu ikke, at jeg har lagt mærke til, at det er gjort. Nu skal I ikke forstå mig forkert, jeg har ikke opdaget det her endnu, men jeg har ikke hørt nogen succeshistorier, som er nogen, som er kommet i aktivering. Så hvis I har nogen succeshistorier, så kan I jo endelig skrive eller lægge en videorespons. Men jeg synes stadigvæk, det er underligt, at folk, som er i aktivering, de ikke ligesom bliver hjulpet til at kunne komme i arbejde. De lærer ikke noget som helst, og det synes jeg er underligt. Så lad os komme tilbage til det egentlige spørgsmål igen. Hvorfor skal vi arbejde for føden? Hvor er vi nødt til at arbejde for føden? Fordi at hvis du som arbejdsløs står og ikke har noget arbejde, og du har heller ikke nogen penge, hvordan vil du så kunne overleve? Hvordan vil du så kunne finde et arbejde efterhånden? Så jo længere tid der går, så kan du jo ikke overleve, fordi du ikke får mad nok på bordet. Og det synes jeg er lidt underligt. Fordi at selv hvis du er i aktivering, så ender det jo med stadigvæk, at du står sådan en ond cirkel, fordi du ikke kan komme til at arbejde videre på det, fordi at det eneste, du laver, det er arbejde med noget, som ikke lærer dig noget som helst. Hvad er så min pointe med alt det her? Jo, min pointe, det er, at hvis der ikke findes nogen måde, hvorpå vi kan overleve på, altså opfylde de her to essentielle ting, at få mad og få hvile, jamen så er vi jo nødt til at kunne opfylde den på en anden måde, og det er jo ved hjælp af arbejde. Og for at arbejde, så er vi jo nødt til at lære noget, og ligesom få erfaring. Og hvordan gør vi det? Jamen det er jo ved at arbejde. Så det lyder måske underligt, men når jeg siger arbejde, så mener jeg også at få erfaring inden for det arbejdsområde.
at lave. Altså, du kan jo ikke være læge, bare fordi du har klippet hæk. Det giver ikke nogen mening. Så, og det er jo selvfølgelig, så siger man også, jamen, så skal du have en uddannelse og så videre og så videre og så videre. Men de giver ikke stadig nogen erfaring for det. Du kunne i teorien tage i skole i 1000 år, og alligevel, så vil sandsynligheden for, at der vil nogen give dig arbejde, det vil stadigvæk være lille, fordi at det vil sige, jamen, du ikke har erfaring nok til at kunne lave det arbejde der. Jo, givet at det måske, at sandsynligheden vil være større på den måde, at du vil komme til at have nogle bedre jobmuligheder, men hvis du ikke har nogen erfaring for det, hvordan vil du så kunne tage det job der? Og jeg synes, det er underligt, at vi som samfund lever i det 20. århundrede, og vi stadigvæk ikke har fundet ud af det her endnu. Vi har ikke set sandheden i øjnene, at hvis vi ikke kommer til at lære noget, hvis vi ikke kommer til at få erfaring, jamen hvordan skal vi så kunne overleve? Og det her, igen, hvis vi tager det et højere abstraktionsniveau, og tænker over, jamen sådan er det, survival of the fittest, sådan er natural selection. Hvis du ikke kommer til at lære din fejl, hvis du ikke kommer til at tilpasse dig det samfund, du lever i, så ender det med, at du lige så godt kan dø. Og det lyder måske hårdt, men sådan er det. Og derfor så spørger jeg igen, er vi virkelig nødt til at arbejde for at få mad på bordet?